Jeg hedder Karen Schandorf Møller, og jeg er arkitekt her på RUC. Jeg har hjulpet de studerende med at indrette sig i bygning 13. Det skal være studenterhus, og jeg har lovet at give en lille status på, hvor langt vi er i processen. Hernede i stueetagen har vi åbnet rummet op. Vi har hævet en masse vægge ned, både til de gamle grupperum og ind til det store teorirum, så det er blevet et stort samlet område. Vi har delt rummet op i mindre inddelinger ved at lave 2 podier, som fungerer både som sådan nogle små hængeud-områder, henholdsvis en dagligstue og en fatboy lounge, men de fungerer også som scener ved koncerter og foredrag. En lille sjov og kreativ detalje for os at ikke bruge alt for mange penge på nye døre, det er, at vi har malet alle dørene med tavlelak. Så kan de bruges som tavler, som skiltning, som sådan en levende væg, man kan skrive på. Så det er altså ikke meningen, at de skal stå sådan flot og sort som her. De skal gerne se lidt beskidte og i brug-agtige ud. Her skal der være køkken. Et køkkenalrum til de studerende, hvor man kan spise med sin gruppe, med flere mennesker. Man kan holde aftenmøde for 30 personer. Man kan hakke gulerødder til 50 mennesker. Et stort køkkenalrum. Når I at blive færdige til den 21. Vi åbner i hvert fald den 21. Det kan godt være, at der er nogle små skønhedsfejl, som vi retter efterfølgende, men det er vores åbningsdag, og har vi været åben for alle. Jeg håber både, at personale og studerende vil komme og se det nye hus og deltage i åbningsfesten.